Du gider du godt holde din kæft. Hvad? Jeg siger, at du skal holde dine syge meninger for dig selv. Hov, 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 hov. Nu skal vi sgu ikke hoste større klatter op, end vi kan synke. Vel, bitte ven. Jeg skulle da ret til at have en mening. Det er demokrati, du. Nej, det er det ikke. Demokrati bygger på tolerance. Jeg er sgu ikke over på Djursland. We'll be right back.
Skal du have en pille, eller hvad?